det er optimalt. Det er optimalt. Og nu er man nødt til ligesom at sige, hey, tænk dig op om det. Du har et problem, vi skal løse. Lad os gå så ro på nu. Men hvis hunden ikke lægger skuldrene og drejer væk fra dyrene, og simpelthen siger, at jeg lægger min sigtag ind til dyrene, så hvis dyrene har, at man faktisk kan se brystet ind på forerne, så ligger hunden for meget tryk på, så når hunden går udenom, så vil vi have skulderbladene, de ruller væk fra dyrene hele vejen rundt i en pop. Og det er så det, at man får den der, som jeg viste på ugeret derinde, at så kommer hunden nu og løber udenom hele ugeret.
Slå op eller noget, bliver god vind. Stille og roligt, hun placerer sig rigtigt, hun tager tryk af. Og du går bare den vej, du kan. Er det jer, hvis så går